Ja. Kom så. Husk, der er altså også Lightwall. Men ikke spam det. Hold på skade. Stop DPS. Der er et pet, der står og skyder, og det er MacBows. Det er fordi min knap den ikke virker. Jeg har altid lavet sådan en knap der, hvor jeg kan trække en træ. Møs, vi bygger lige plads. Okay. Han kommer derover næste gang, ham der du skal. Og der er pøl. Nej, men vi har Electronauts eller noget med at løbe ind i den alle sammen. Vi vil ikke ind i den. Jo, det er fint. Vi skal bare hænge, så er det fint. Så vi kan godt bare gå en ind i den. Ja, vi går helt op til 3 ind i den. Måske Stop det pæst. Stop DPS, og få den lige ud af pølen, inden den begynder at lave alt for meget skade. Godt, jeg bliver stående her. Ud af pøl. Hold det pæst. He cranker! Au. Få den ud af pølen. Ja. Det var fandme close. Er der ikke... Ja, det bare fordi jeg er gået til siden der, godt. Ats. Kom, nak at jeg har en på dem. Altså med den anden væg der, hvis jeg har et at på det. Er alle afsted? Ja. Alle er altså væk. Gå på Electron. Mac, dit pæst. Godt, der bliver lavet at. Ats. Run away, little girl! Run away! What? Det blev du lige ramt af den, Vivi, og så nåede den lige væk. Den spawnede næsten oveni. Nå, Jeg tror det. og der er et tilbage, der på Mathias, og så knakke den. Der røg min lærer hans. Pøl. Ikke for mange. Det er Lad Electron healers stå heroppe. derud. Lad healers komme ind. Løs bare lidt så ud, jeg tror ikke, vi kan nå dig. Kommer lige tættere på. Det er fint der. Tak. Hold ind med DPS. Ny pøl. Og vi er på Magnetron, så alle går bare ind i pølen. Alle i pølen. Og nuker Magnetron. Jeg tager den der for. Ja, det gør jeg også. Eller det gør jeg ikke. Det er bare fordi... væk. Åh, shit, det kommer til at gøre næste her.
Fuck. Ja, okay, Ja, det var Wonders. heldigt. Jeg er battle ham lige om lidt. Jeg skal lige se, hvordan det går nu. Christian, du får bare overmaster, når den kommer, ja. Jo. Der er en pøl her. Hold det healers. Må vi alle sammen godt ved den her? Toxin, du er på Toxin. Ja, alle sammen Der. går bare død. Godt. Få lige, Jeg få lige daddy op. han skal ikke. Godt, der røg min der med. Ja. Væk fra Godt. Bo. Bo, væk. Nej, det er fint, han står fint. Rolig. At. Den første er på Sasha. Nummer 2 er på Jakob. Nummer 3 Run away, little girl. Run away. Hurtigt. Det var tæt på. du vil lige have helt tanket. Yep. Jeg prøver, det var en Guardian, der er chainline. Næste er over. Så Bo, jeg sadstående med så meget liv. Godt, Men, der er en på Jakob, en på Macbo og en på Mips. Nak den på Mips hurtigt. Kom, Macbo væk. Næste er fri. Godt, og husk, kun healers i køl her, hvor vi har elektron op. Og helt Mips. Jeg får på gulderen. Pøl. Stop DPS. Ja. Bibi, har du noget, du kan tage mana, fordi så smider jeg min elevate på Christian. Jeg har Kom, der- den kan vi alle sammen få med, kan vi ikke? Jo, Godt, Mathis, kommer du ikke lige lidt kom, længere hen? Jeg kan ikke nå dig. Jeg har nemlig mine ting. Brug jeres Hellstone. Skal nok over til pool. Godt, væk fra Jakob, Godt. væk fra Jakob. Ny pøl. Godt, alle sammen stille sig i pølen. Alle. Og hiv lige chancen op, eller Mips skal lige... Godt, nu skal jeg seriøst have noget liv. Stop DPS. Stop det bedst. Vær klar til Electron. Eller ikke ringer. Jeg tager lige noget mana. Ja, okay. Mathias, du får min elevate. Væk fra Macbo. Væk fra mig. Det er super. Godt. Vi har den første på Bibi. Vi har nummer 2 på Macbo. Vi har nummer 3 på Rasmus. Nej. Fra mig. Ja. Husk, helt chancene. Er der flere ads? Shit. Er der nogen, der kan hele chancen op? Godt. Og så lige Ja, battle totalt mig. op, mana. Battle mig, hvis I kan. Når det kan I ikke. Vi har den her gang, kom så. Nej, men rolig. Chancen skal I op nemlig. Der er ikke nogen, der kan battle mig. Nå nej, den er på. Helt cranker. Brug hym. Det synes Kommer du kan. ads. Eller Ads. Nak det må I vigtigt. Bibi. Bibi løb. Mac. Og Ayola. Helt Mips. Hop jeres cooldowns, hop alt. Helt cranker. Okay. Det var out. Hvor ærgerligt jeg døde der, mand. Fuck, det er svært at heal og løbe efter, væk fra et ads, mand.
cooldown. Burn. Burn. Det er vigtigt, at vi healer Mathias også. Han har 2 på sig nu. Bam i Mathias. Kom, burn. Kan jeg få vingeren, eller hvad hedder den, Guardian Spirit? Så popper jeg Argent til Defender, det vil sige, at jeg kan ikke dø de næste 8 sekunder. Det er godt. Burn. 500. Shutting down. Ja, kom du. Magmatron. Gå på Magmatron, nu. Brug jeg sidste mana. Sådan. Ja, godt Fuck, det det var der. close. Hvad sker der for, at det hele Fuck, hvor fedt. Awesome hele, Bibi.